Vi skal se lidt på beliggenhed i forhold til Köfferrago. Og her har vi så en målestok med 1 km og 1,5 km. Og hvis vi siger 1,5 km i fugleflugtslinje, jamen så når vi faktisk over på den anden side af floden. Fra Köfferrago til Kalvintär, en meget interessant plads, der er der 900 meter, det tager 11 minutter. Og det ser sådan her ud. Ned til Budapests fine gågade, Vasi Utca, der er der 1,3 km, og det tager 16 minutter. Ned til Nationalmuseet, Ungarns Nationalmuseum, der er 700 meter, det tager 9 minutter. Ned til den store restaurationsgade med næsten 50 restauranter på stribe, der er 1,2 km, og det tager 15 minutter. Til Budapests fantastiske opera. Så selvom man ikke kan lide opera, så skal man i hvert fald se det fantastiske hus. Det tager 16 minutter med sporvogn 6. Og sporvogn 6, den ligger op på Rakocitær, og det tager 3 minutter, 270 meter, at gå op til sporvognen. Til den store synagoge, Europas største synagoge, den største uden for Israel, ligger i New York, der tager det 10 minutter, 800 meter. At gå. Ungarns førende universitet, ELTE, der er 800 meter, det tager 10 minutter. Mixmat tager et sted med restauranter og gang i den, og der ligger blandt andet Franz Zappa Caféen, og det er 8 minutter. Byens fantastisk flotte, nyrenoverede hovedbibliotek, Sabo Erwin, det er 11 minutter. Her kommer nu nogle steder, der ligger 1,5 km fra Köfferrago. Google Maps regner med, at man går 1 km på 12 minutter. Det svarer til 5 km i timen, og det er sådan rimeligt god tempo.